Når du har tøj til flere, eller bare mere. Når kassen den er fuld med det rene guld. Ildsjæle har gnisten, bedste står bag disken. Kom ind i butikken og sig hej. For det er cool og fedt, at tøjet er lidt slidt. Bare det er rent og repareret pænt. Genbrug, det er sagen, lapper midt på bagen. Smut hen i butikken og vi ses. Ja, du kan hurtigt lære tøjet at sortere. For sagen den er god for mere end to. Men hvis vi først sorterer, når du afleverer, bliver der mindre til at gøre godt. Jeg har en skjorte her i lommen flæskesvær, og den glat på frakken skulle sidde i nakken. Strømmen den er gået, toppen er lidt våd. Mød op i butikken og få råd. Så ved du ikke helt, hvordan du får det delt. Det som ikke nytter fra det tøj som støtter. Du kan nemt derhjemme mere info finde på genbrugafsagen.dk.